Du mangler det rigtige team setup, eller hvad? Ja, jeg har ikke, du ved, jeg arbejder på McDonald's, så jeg har ikke, Så du har ikke pro-udgaverne, som vi andre har. jeg har ikke pro-udgaverne, som de andre har, nej. Hvad hedder det, Henrik? Jeg skal bare lige høre, er det okay, at jeg optager den her samtale? Det er så fint. Tak. Godt. Jamen, Søren og jeg, vi har jo ligesom spurgt dig, om du kunne have lyst til at blive interviewet, fordi at vi tænker, at du kunne have et godt syn på noget af det, vi skriver. Jeg ved gennem en kollega, at du har arbejdet i nogle forskellige lidt større organisationer, blandt andet Salling Group og Silvan og nu Dovista. Korrekt. Og i den forbindelse, så tænker jeg, at så har du prøvet lidt af hvert, hvad angår sådan generationer på arbejdet, hvad angår mix iblandt de her medarbejdere, når man kommer til, når man snakker om generationer. Og det vi egentlig godt kunne tænke os at stille dig sådan af spørgsmål, det er dem, jeg har sendt til dig, men også hvis vi kan få et andet perspektiv på, hvor vi ligesom perspektiverer til noget livsfase oveni generationsteorien. Ja. Har du nogle spørgsmål, inden vi går i gang, eller skal vi bare fyre løs? Nej, jeg tænker et eller andet sted, kan man sige, så jeg tror det nemmeste er i hvert fald, og i første omgang at tale ud fra mit nuværende job i Dovista, fordi man kan sige, at vi har selvfølgelig ikke nogen, der er sådan helt... det er jo ikke, fordi vi har nogen under 18 ansat i vores liv. Nej. Men det ændrer ikke ved, at vi har også resten af både livsfaserne, som du siger, og generationerne i hvert fald, fra man er færdig med skolen 20 år og op til de går på pension. Okay. Så når jeg lige læser spørgsmålene igennem, så synes jeg, at der er nogle perspektiver, jeg godt kan putte nogle ord på. Ja. Så kan vi jo altid sige, hvis I synes, det er for lidt eller dybde, så spørg endelig tilbage til noget af det andet, jeg har oplevet også, hvordan det hænger sammen. Det gør vi. Så ellers tænker jeg, så lad os tage det oppefra og ned, og så må I sige til, hvis I ikke får nok ud af det, jeg svarer, så spørg I bare mere. Det er en aftale. Vil du ikke lige hurtigt, inden vi går i gang, lige sætte nogle ord på, hvem du er? Hvad har du af arbejde, og hvor kommer du fra? Jo, det vælger. Så er jeg jo Henrik, så det ved I nu. Og PT har jeg en titel, der hedder CCO for Region Nord i Dovista. Så det betyder også, at jeg er en kommerciel ansvarlig i Dovista for landene England, Irland, Danmark, Norge og Sverige. Så jeg har en medarbejderskare på omkring 440 personer, som arbejder i de her lande, plus Polen, hvor vi i Polen har et salgssupport team på 80 mennesker ud af de 440, som bare tager noget af det administrative arbejde, som er tilbudsberegning og nogle ordrehåndtering og andre ting, som de gør for de forskellige lande fra Polen af. Så man kan sige, for det første, det har jeg været i de sidste 8 år, og før da, nu har du sagt, har jeg været i Silvan og Dansk Supermarked. Men man kan sige, at de 8 år, jeg har været i Dovista, har også været sådan en rejse fra, at vi har været rigtig meget en masse små virksomheder. Så da jeg startede, tror jeg, der var 15 forskellige aktieselskaber, alle sammen ejet af Dovista, som vi jo så nu, som årene er gået, har fået konsolideret ind i, at vi er blevet en virksomhed, der hedder Dovista, som ikke er særlig kendt, men hvor vi har en strategi om at sælge vores vinduer, som er facadevinduer, til made to measure, det vil sige, at vi sælger ikke nogen lagervarer som sådan. Vi producerer alle ordrer ud fra opmålinger ude hos en kunde. Og det gør vi jo så igennem de her forskellige distinctive brands, vi har, som i Danmark er Rationel og Velfag, og i andre lande hedder andre ting. Men jeg har jo en klar forretningsfilosofi om, at vi er ved at bygge en industrialiseret virksomhed, Dovista, der kommer fra at være en hel masse små snedkerværksteder til at blive reelt set en stor virksomhed. Men hvor vi også tror på, at vi udnytter synergierne i, at vi kan finde ud af at arbejde sammen på tværs bag ved tæppet, men ud mod kunderne sælge i de her forskellige brands. Og så måske tilføre til det, kan jeg sige, på personalesiden eller på menneskesiden, som er det lidt går ud på det her også, er, at vi har jo faktisk en rigtig bred skare af mennesker for det første fra forskellige nationaliteter. Så det er reelt set i min organisation, at vi har 6 forskellige lande, der skal lære hinanden at arbejde sammen. Så der er noget helt kulturelt i, hvordan man eller sted samarbejder på tværs af lande og med forskellige måder og værdisæt. Men vi har jo også netop hele det her spektrum af mennesker, der har været her i rigtig mange år. Vi har i år adskillige 40-års jubilæer, vi har 30-års jubilæer, vi har 25-års jubilæer.
som er nogle mennesker, der har været hos os altid, og som nu ligger oppe i den livsfase, der hedder, at de er højt på år endnu, inden de skal på pension. Men samtidig har vi også lige haft intro i dag med 2 nye unge kollegaer, der lige er startet og frisk fra fad fra lignende uddannelser, som det I har gang i. Så vi har jo også hele den del. Men allervigtigst er, at alle de mennesker, der arbejder hos os, synes jeg faktisk har et værdigrundlag, der passer med det, vi er som virksomhed, hvor vi tror på, at vi hver især bidrager med det, vi kan. Vi har forskellige kompetencer, og de spiller ind i de arbejdsopgaver, vi nu engang har forskellige steder i organisationen. Og der er ikke nogen, der er vigtigere end andre. Fedt. Og det var vist en korte indflyvning. Ja, tak. Jamen så springer vi bare ud i det. Hvilke generationer er repræsenteret på din arbejdsplads? Og det har du ligesom nævnt lidt for startet, ja. Men kan vi lige få sat nogle ord på, hvilke generationer sådan rent specifikt, du tænker, der er repræsenteret? Ja, og jeg tænker, at det kommer lidt på, at jeg kender jo ikke teorien bag, så hvis nu der er nogle bestemte rammer, så må I selv putte dem ind i dem. Ja. Men jeg synes jo lidt, vi har lidt sådan, så for mig er det jo nok de her 3 grupperinger, der er. Vi har de nye unge, og det kan være unge både ved at sige, at de netop er direkte fra skolen, så de måske kun er 20-21 år. Ja. Men jeg vil egentlig også sige, at en ung kan også sagtens være en 25-årig, som lige har været ude og prøve nogle andre ting. Okay. Og så nu et eller andet sted er havnet hos os. Så for mig er de unge jo dem, der jo trods alt kommer med en teoretisk viden, eller en ung livserfaringsviden, som faktisk er rigtig gode for i vores virksomhed, for de kommer med noget, vi andre ikke selv kan se. De kommer ud fra nogle helt andre perspektiver, og kommer ind med det at skulle arbejde fuldtids i en virksomhed, som min kære søn Philip ville have kaldt det et rigtigt job. Så det er ikke bare alt muligt andet, man render rundt og laver, men det at få et voksenjob, det er jo ligesom det her at komme ind og være der som regel fra 8 til 4 i Danmark eller andre steder. Og så har vi jo, det er den ene gruppe af mennesker, så har vi dem i midten, som oftest har været der de der 5, 10, 15 år, og som ligesom er i deres livsfase, så til gengæld jo der, hvor de har fået børn, og de er egentlig ret stabile, og ønsker faktisk ikke at skifte rundt til alt muligt andet. De vil gerne udvikles, men de vil gerne udvikles til det job, de er i, så de har ikke det der karrierebehov, fordi det er der simpelthen ikke plads til i den livsfase. Og så har vi egentlig dem, som har været der i de der 25 plus, 20 plus år måske, som oftest har været op igennem, kan man sige, perioden, hvor de så har fået voksne børn, der flytter hjemmefra, og nu har nogle år tilbage på arbejdsmarkedet. Og de år for mig kan sagtens være 15 år. Så jeg tror, det er en lang fase til sidst, men hvor man er nået dertil, at man er glad for sit job, og har været der i mange år, og som stadigvæk tror på, at de kan være med til at være det fundament i virksomheden, der gør, at hvis man bare tager imod de unge, så vokser vi hele virksomheden. Jeg oplever faktisk ikke ret tit, at vi ansætter folk ind i vores virksomhed, når de er nået op i den alder. De er egentlig vokset ind i den. Så jeg synes faktisk, at rigtig mange af vores rekrutteringer er med dem i den yngre generation eller i mellemgenerationen. Og det er ikke fordi, vi er biased på nogen måde. Altså, vi har også ansat nogen. Jeg har ansat en salgsdirektør i Norge for 2 år siden, der er 67. Så man kan sige, at det er relativt tæt på pensionsalderen. Men man kan ikke se det på ham. Jeg ville have gættet på, at han måske var midt i 50'erne. Og han er super passioneret, har en kæmpe viden og en erfaring, som han kan bidrage med i de næste par år, indtil han når pensionsalderen, som så også er lidt højere i Norge end i Danmark. Men det gør i hvert fald, at man kan sige, at det er ikke fordi, vi bevidst vælger fra, men det er tydeligt at mærke, at dem, der også søger til vores virksomhed, er rigtig meget enten de helt unge, eller dem i den her midterfase, der har behov for et stabilt sted i Horsens i det tilfælde, eller herover i England i Huntingdon, hvor vi har vores kontor. Det er nogle lokale mennesker, som gerne vil arbejde i et godt, solidt sted, og ikke har de her behov for alt muligt ambitionsniveau. Okay, spændende. Så det er jo både sådan lidt, hvilke generationer der er, men også hvilke livsfaser de her generationer, de repræsenterer. Hvis vi nu skal kigge på nogle forskelle, hvordan oplever du så forskellene blandt de her generationer, der er på din arbejdsplads? Du nævner både, at der er den, der hedder X, Y og Z, dem der vi kender, som er dem, der er på arbejdsmarkedet lige nu. Så hvis man sådan kan du sætte nogle ord på, hvilke forskelle du for eksempel oplever blandt de her generationer? Inden jeg gør det, tror jeg faktisk, jeg vil sige en ting netop, og det ved jeg ikke, hvordan passer ind i jeres kontekst af at skrive opgaven. Men jeg synes faktisk, at hvis jeg kigger på de medarbejdere, vi har ansat, og det jeg har oplevet gennem mine mange år som leder, har været, at det egentlig ikke er et spørgsmål om alder.
der siger noget om, hvem man er som person. Jeg oplever rigtig, rigtig meget, at det har noget at gøre med værdisæt, og det har noget at gøre med, så kan man kalde det opdragelse, det er måske også værdisæt, men interessen i reelt set at kaste sig 100% ind i et arbejde. Det tror jeg faktisk er det, der kendetegner folk, ligegyldigt hvad alder de har. Når det så er sagt, det der så adskiller dem, er selvfølgelig noget at gøre med, hvad kommer man med i den unge generation. Som sagt, så tror jeg, man har oplevet nogle ting, som er mere relevant helt sikkert digitalt. Jeg vil sige, alle nye ansatte de sidste 5 år er jo nede i, kan du sige, fra 20 år op til slut 20'erne et eller andet sted, har en helt anden tilgang til, hvordan vi også som produktionsvirksomhed skal tilgå nogle kunder, som oplever noget helt andet. Den viden, de kommer med i den generation, vil jeg aldrig kunne få ud af dem, der har været hos os i 10-15 år, som ligger i det her midterspænd, og slet ikke dem, kan man sige, op i den høje ende. Så de bidrager jo med noget viden om, hvad rører sig egentlig ude omkring. Midtergruppen, kan man sige, er jo dem, der et eller andet sted giver rugbrødsmotoren stabiliteten i, at de egentlig gerne vil processere. Og så har vi den ældre gruppe, som er så måske et split om at sige, nogen, der egentlig holder fast i at være dem, der bare gerne vil producere. Men jeg synes faktisk også, at jeg ser, at flere af vores seniorer, eller dem, der så er plus 60, begynder et eller andet sted at have overskud i tilværelsen igen, til faktisk at tage større ansvarsområder, kan man sige, kaste sig fuldblods ind i forandringer, når vi laver om i, det kan være IT-systemer, eller når vi er i gang med i Norge, er vi i gang med en stor produktkonvertering, hvor vi jo altid har helt nye produkter, vi skal ud og sælge ude hos nogle kunder. Der oplever jeg lige så meget, at dem, der har det ekstra overskud og drive i deres personlige hverdag, giver den ekstra skalle, så de faktisk lukker flere ordre, fordi de har mere tid til at sælge, end dem, der skal hjem og hente børn. Så jeg tror et eller andet sted, at det er rigtig meget den der midtergruppe, der håndterer dagligdagen, og så har vi i top og bund aldersmæssigt en todeling, hvor man både i de unge ser nogen, som er meget ambitiøse og rigtig meget push, at de skal op af rangstigen, mens andre måske kommer ind bare med noget viden. Og i den anden ende i seniorerne, der er der nogen, der stadigvæk tager det der bredere ejerskab og gerne vil gøre en ekstra indsats, uden egentlig at forvente nødvendigvis mere i løn eller en titel, men fordi de faktisk bare gerne vil bidrage med mere, fordi de har mere overskud. Og så selvfølgelig dem, der også bare er der, fordi de har været der mange år og stabile og ønsker at gøre det færdigt. Så du opfatter også, når man sådan kigger på livsfaser, og også det, som vi reklamerer lidt med i vores opgave, så ser du også seniorerne, som du kalder dem, ligesom at have de her frie tiere, som man havde, inden man fik børn. Er det samme, du vil sige, man ser op i alderen? Helt sikkert. Og så vil du sige, så er der selvfølgelig noget omkring personprofiler, at nogen udnytter dem bedre end andre. Nogle vælger at bruge dem på at spille golf. Andre vælger at bruge dem på at investere de ekstra 1 time eller 2 eller 3 i løbet af en uge, hvor de synes, de gør noget for virksomheden, uden egentlig at forvente at få noget igen, fordi de er passionerede omkring det, de laver. Men helt sikkert den der fornemmelse af, at når man i livsfasen får frigivet luft, hvad skal man så bruge den luft til? Og der er der nogen, der vælger en vej, og nogle andre, der vælger noget andet. Og så er der sikkert nogen, der melder sig ind i politik eller frivilligt arbejde ved siden af arbejde, hvad fanden ved jeg. Men der er i hvert fald helt sikkert nogle af vores medarbejdere, som jeg kan mærke, der lige giver det ekstra til virksomheden, som de måske føler, de har fået i lov til i midterperioden, hvor der var mere behov for barnens sygedag og alle mulige andre ting. Underbevidst. Jeg tror ikke, det er noget, man vælger at gøre, men det er jo ikke meget det, jeg fornemmer i hvert fald på de folk, der gør det. Spændende. Hvilke fordele kan generationsforskellene så have, hvis vi kigger på, at nu har vi set, der er alle slags generationer på din arbejdsplads. Hvilke fordele kan de her generationsforskelle så have? Jeg synes, du har været inde på noget af det, men hvis vi lige kan gentage det igen. Så tænker jeg, for virksomhedens skyld, hvis vi lige tager sådan den økonomiske del af en virksomhed, der tror jeg jo i hvert fald på, at det mix, som jeg ser og altid har set, der tror jeg, at gevinsten kommer af, at en virksomhed faktisk, du kan ikke have en virksomhed, hvor alle har albuer og alle vil fremad. Så bliver der for mange slåskampe. Så bliver der alt for mange, som ender med ikke at være der lang nok tid. Så jeg synes, et godt eksempel på det er at sige, hvis man har en virksomhed som vores i hvert fald, hvor man har rigtig lang anciennitet, så skyldes det faktisk, at man nok har haft igennem årene et mix, som man har haft kollegaer, man har haft i de 20 år, hvis man tager en, der har været her i 20 år, hele vejen igennem, som har givet stabiliteten.
men de er også kun blevet ved med at være stabile sammen, fordi der har været nogen inde undervejs, der har pushet dem lidt. Så jeg tror, mixet af, at man har forskellige generationer, giver den der puls, så man ikke syner hen. Men hvis man den modsatte vej havde for mange af dem med pulsen, så vil man køre for stærkt og dermed fejle. Så jeg tror rigtig meget fra et virksomhedsperspektiv, at det er vigtigt at have forskellige, fordi at alle kommer med forskellige kompetencer, alt efter hvor de er hen i deres alder eller livsfase. Og så tror jeg også stadigvæk, kan du sige, at sådan på den værdimæssige del betyder det rigtig meget, at man jo har nogen, der som kollegaer kan tage over for hinanden. Altså når der er nogen, der et eller andet sted i x antal år er presset af syge børn, eller hvad det måtte være, at man så har kollegaer, der dækker i hvert fald med ekstra energi, eller ekstra viden, eller den ekstra indsats. Og det så flipper den anden vej rundt, at når børnene så når derop til, at de er begyndt at gå i børnehave eller skole, jamen, så er det måske dem, der lige tager over, fordi de er lidt ældre, og de har en syg mor eller far, der skal køres til lægen, eller til ørelæge, eller hvad det måtte være. Så jeg tror, at det der mix af, at man har flere generationer sammen, giver en dynamik, der gør, at værdigrundlaget og sammenknytningen skaber noget helt andet, end hvis man er en ung tech-virksomhed, hvor der kun sidder 25-årige, der alle sammen drikker Red Bull og glemmer alt andet. Ja, så det du siger, det er også, at de kan godt være gode til at supplere hinanden? Helt sikkert. Jeg synes jo netop, at det er supplement, også fordi i deres private liv, så læser de forskellige ting. De interesserer sig for forskellige ting, og det gør selvfølgelig, at de jo har andre perspektiver, når man så et eller andet sted skal ændre en proces, eller man skal arbejde sammen, eller man skal blive enige om, hvem gør hvad. Så har de forskellige kompetencer, fordi de uden for arbejdspladsen oplever forskellige ting i deres liv. Spændende. Hvis man så kigger på den anden side af tallerkenen, hvilke ulemper tænker du så generationsforskelle de kan have? I hvert fald fra en virksomhedsperspektiv kræver det jo faktisk lidt koordinering. Så man kan sige, at vi sidder lidt i en situation og tænker, at vi jo, fordi vi så har x antal mange mennesker med en lang anciennitet, så har en høj alder, så er der også et generationsskifte, der skal ske. Så hvordan er det, at man som virksomhed er rigtig dygtig til, uden at bruge for mange penge, at få lavet et mix af nye og gamle, så den viden og den stabilitet, de gamle kan give, kan nå at fødes ind under nogle nye, inden at de gamle forsvinder. Så ud fra, at de fleste virksomheder er ret kosteffektive og går op i et eller andet sted, hvor mange penge man bruger på at ansætte folk, så er det sjældent, at man har råd til at have overlap af personprofiler eller medarbejdere, og have to, der besidder det samme job i ret lang tid ad gangen. Så hvordan laver man en god handover? Og det synes jeg faktisk er noget af det, vi i hvert fald vi også taler en del om, og har også på vores general management møder en gang om året, når vi gennemgår vores, kan man sige, personer i sådan en people performance review, så har vi også et helt element, som hedder succession planning. Hvordan tilsikrer vi i alle vores funktioner og små afdelinger, at vi ikke står tilbage med at have fået skabt sådan en eller anden klump af medarbejdere, som alle sammen er super dygtige og har brugt rigtig meget tid, men ikke får noget nyt blod ind, og de ender med alle sammen enten at blive dårlige eller gå på efterløn alle sammen den samme dag. Så har man jo skadet forretningen. Så det er lidt et puslespil at være god til et eller andet sted det. Men det tror jeg er den største udfordring, når man har mange generationer sammen, det er, at man et eller andet sted også kan formå den ledelsesmæssige rolle i at tænke fremad til, det sker, at man laver det her skifte. Hvad så, hvis du tænker, har du slet ikke været ude for nogle ulemper i forhold til, at generationerne måske har klasset med hinanden? Eller? Jo. Det har vi også, så man kan sige, så en ulempe kan jo også være det her med, at man selvfølgelig har forskellige måder, man taler på, hvad man synes, der er rigtigt og forkert. Og så man kan sige, de her senere år, hvis det er. Når man startede sådan en ny virksomhed, da jeg startede i Rationel for 8 år siden, og man er til den første julefrokost, og hører folk, der altid fortæller om, at julefrokosterne i gamle dage, det var bare sjovt, og der skete det, og der skete det. Jeg har sgu aldrig været til en julefrokost, for der sker en skid, altså. Men sådan er det jo, så jeg ved ikke, om det bare er historier, eller det er bare fordi, jeg ikke opdager det. Men min pointe det er jo bare, at verden har forandret sig. Og noget af det, vi faktisk oplever, så er et helt konkret eksempel fra vores lille virksomhed Krone oppe i Nordjylland, hvor vi producerer specielle vinduer. Der har vi ansat, der var sådan et lille serviceteam, 2 medarbejdere, 2 mænd på slut 50'erne, som jo havde en jargon. Så ansætter vi en ung kvinde på 25, som kommer ind i det her team. Hun var den rigtige i fremtiden, havde de rigtige kompetencer, men lige pludselig det at skulle passe ind med sådan 2 gutter, der har siddet der og haft en meget større humor og andre ting.
som måske ikke altid helt var så kvindepositiv. Og så kommer der sådan en kvinde ind, og det har jo reelt set givet en helt konkret konflikt, som vi har været nødt til at løse og finde ud af, hvordan vi håndterer det. Så, og det er jo ikke for mig en kvinde-mand-ting. Det er mere netop at sige, der er også en måde, man er sammen på, når man har været en vis alder eller en anden alder. Og det skal man jo som virksomhed tilsikre også netop, at det ikke udvikler sig til noget dårligt. Så jo, det kan du sige, det er jo også en ting, man skal være opmærksom på som en konfliktfuld ting, når man har flere generationer sammen, som ikke nødvendigvis taler på samme måde eller opfatter ting ens. Ja. Og jeg synes egentlig, at det næste spørgsmål, det har du svaret på. Hvad skyldes udfordringerne primært? Og der har vi skrevet efter din opfattelse i spørgsmålet. Og jeg ved ikke, jeg synes, du har svaret på det, men hvis du lige har du en anden vinkel på det, så vi kan få et svar på spørgsmålet nu også? Ja, jeg tror i hvert fald det med alderen selvfølgelig er det der med, hvordan man et eller andet sted taler og opfører sig. Men der kan også være den vinkel, som kan blive konfliktfyldt, kan jo være, hvis vi reelt set, som vi skal være opmærksom på, at den viden, medarbejdere har, når man har været afsted de første 5-10 år, så bliver det meget indspist. Det bliver rigtig meget, vi har altid gjort sådan her, eller man kender kun lige den kontekst, man er i. Så det er præcis der, hvor konflikterne kan opstå, når man så har nye medarbejdere. Det er jo selvfølgelig også, at nye kommer ind udefra og har ikke historikken. Man har jo en viden udefra, så hvordan bridger man de to verdener? Så både de nye accepterer et eller andet sted, at de ældre, de har noget viden, der nok ikke er helt dum, men på den anden side også, at de ældre kan respektere, at nye kommer ind med nye indspark, så vi er nødt til at prøve noget af det, vi har prøvet en gang. Måske det faktisk virker her sidste gang. Så jeg tror, der både er det menneskelige perspektiv om, hvordan man taler med hinanden, men så er der også det her med at være meget opmærksom på, at der skal være plads til, at man putter lidt nyt ind, fordi det nye, det kan som regel noget, men man må ikke smide alt det gamle ud. Så det du siger, det er, at hvis man forestiller sig, at der er to cirkler, der sættes op mod hinanden, og de overlapper hinanden en lille smule, så er der en generation på hver side, og det de så skal finde frem til, det er deres samlingspunkt i midten. Det er det. Ja. Og jo større du kan gøre den, så jeg tror aldrig, man skal lægge dem sammen, for så har man dræbt det. Men du ved, jo mere overlappet kan være, det tror jeg, det er der energien sker. Ja. Det er der magien gør, at man rent faktisk flytter sig det ekstra step. Ja, og så vil der altid være nogen i generationerne, som ikke er villige til ligesom at være med. Men hvis man skal fokusere på de ting, man kan ændre, så er det i hvert fald et godt udgangspunkt, synes jeg. Nu har du været leder i mange år. Hvordan eller i hvilken grad tilpasser du din ledelsesstil til medarbejderes behov? Nu har du nok ikke direkte kommunikation med medarbejderne ude på gulvet. Det ved jeg ikke, om du har. Men i hvert fald så dine tætteste medarbejdere. Hvordan tilpasser du din ledelsesstil? Sådan i en generationstankegang, altså du kan sige, en ting er det, jeg startede med at sige, at for mig har det ikke så meget med generationer at gøre, det har rigtig meget at gøre med mennesker. Så jeg tror, jeg tilpasser min ledelsesstil efter den person, jeg leder. Ligegyldigt hvad alder de har. Så det er jo en ting. Men når det er sagt, så kan man sige, at alder er jo en del af, hvad jeg skal være opmærksom på som leder på, hvordan en medarbejder tankerække er. Altså, så det er jo klart, at hvis jeg tager en af mine direkte referencer, han er 63 og har været ansat i 40 år i år. Så det betyder selvfølgelig, at han har jo en måde at gøre tingene på, som rigtig meget farve, der har været der 40 år, men også en alder. Kontra en ny medarbejder, Linda, jeg har i Sverige, som er min alder, men som har været i virksomheden et år nu. Så hun er selvfølgelig lidt yngre et eller andet sted, også end Lars der, men de er jo vidt forskellige som personer et eller andet sted. Og deres alder og den tilgang, de et eller andet sted har til at problemløse for eksempel, er jo vidt forskellige. Så en Lars vil altid et eller andet sted hænge fast i at sige, det har vi prøvet den og den gang. Så der er det lidt tilbage det, jeg sagde før. Jeg er jo nødt til så som den nye eller som chefen at tilsikre. Husk nu at åbne horisonten i hvert fald 20% og lige sige, hvad var der nyt, der kom ind? Det kunne være noget af det gamle, kunne genbruges. I den modsatte retning, hvis jeg tager en Linda, som kommer ind, hun har slet ikke den historik tilbage i et eller andet sted, hvordan tingene har været. Hun har prøvet mange flere ting og skiftet rundt. Så der er det jo ikke kun alderen, der er lige så meget også hendes fortid, som jeg er nødt til et eller andet sted at vurdere på at sige, er det så rigtigt, at du drager så hurtige konklusioner,
Eller burde du lige tale med nogle af dem, der har været her i 10 år? Det kunne være, at de faktisk vidste lidt om, hvorfor tingene var, som de var, eller kunne teste din egen hypotese. Men jeg tror, i forhold til opgaven, som I skal lave, så synes jeg ikke som leder, at det har noget at gøre med alder. Det har rigtig meget at gøre med mennesker. Har du, må lige spørge, i forhold til det her med ulemper og konflikter, vi snakkede om før, har du oplevet en generation eller en livsfase, som tager imod nye tiltag eller ændringer eller sådan noget, tager imod det på en anden måde end andre? Altså er der noget, der sådan kan kendetegnes en vis, ikke generation, måske livsfase? Altså. Jeg tror, det var sådan noget for teorien, så vil jeg jo sige ja, men det er faktisk ikke sådan, jeg oplever det. Altså, de større forandringer, som vi har lavet, der har jeg kunne finde lige så mange unge som midtergruppen, som seniorerne, som har taget godt imod det og taget dårligt imod det. Ja. Og det tror jeg egentlig er derfor, at jeg er jo egentlig ikke for at sige det her med, jeg tror, det er rigtig godt at have et mix af mennesker. Og det, ud fra det, jeg har sagt nu, så mener jeg, at det har noget at gøre med alder også. Men allervigtigst har det jo noget at gøre med, at man skal tilgå enhver, der skal lave en forandring eller drive en KPI ud fra den forståelse, de har. Og man kan jo ikke tilrette, så man har i mit tilfælde 440 forskellige måder at gøre det på. Men så falder folk jo alligevel også inden for nogle kasser. Så jeg tror, at kommunikation er jo ekstremt vigtigt. Om det er en action, man skal gøre, eller en forandring, man skal forberede sig på, så kræver det, at man har lidt ting til ende. Hvad er det for et publikum, jeg taler til? Og hvis det publikum er diverst, så er det også vigtigt, at man tilsikrer at sige tingene på forskellige vis, når man siger det. Så der er forskellige måder, man kan opfatte det på. Ja. Ikke? Man skal nå hen til det samme, men man skal nogle gange have det ind med forskellige skeer. Ja. Og nogen skal høre det 5 gange, og nogen skal høre det 1 gang. Og det er man nødt til at have respekt for som leder, at det er vigtigt, at dem, der skal høre det 5 gange, det er ikke fordi, de ikke gerne vil gøre det. De skal bare tales til 5 gange, for det sker. Så det du siger, det er, at du bruger situationsbestemt ledelse? I stor stil. I stor stil, og det synes du, at det virker bedre for dig, end at have øje på livsfaser og generationsteori og diverse andre teorier? Det synes jeg. Så jeg tænker, at taget betragtning af det her med, at jeg jo ikke kan se et mønster i, at det kun er de unge, der kan det, vi skal. Eller det kun er de gamle, der kan det, vi skal. Det kan godt være, det er anderledes i en anden virksomhed, men i min optik, så det er måske netop hele ideen i situationsbestemt ledelse, er jo netop, at man er nødt til at være i den verden, man er i. I vores verden har jeg behov for både nogen, der kan bringe nyt ind, jeg har også behov for dem, der har erfaring, og der forstår vores branche, vores kunder, måden at agere på, og samarbejde på tværs, fordi at de har haft behov for det igennem den liv, de har været i vores virksomhed. Og derfor er det jo det, som er vigtigt her. Hvis jeg nu blev puttet ind i en eller anden up-and-coming børsnoteret virksomhed, hvor det var noget helt andet, så var jeg jo nok nødt til at ændre min ledelsesstil, fordi der var andre ting, der var behov for. Så jeg tror mere på situationsbestemt ledelse, end jeg tror på, at man skal lede ud fra en alderskasse sammenhæng. Og det gælder også i de andre virksomheder, du har været i Silvan og Salling? Det gør det, ja. Og om det så, fordi det må jeg jo også være ærlig at sige, jeg er jo også lidt biased af, at jeg har jo egentlig reelt set primært været virksomheder, som er rigtig stærke værdibaserede virksomheder. Den supermarked, Salling Group, er præcis det samme. Det kommer af en forståelse for, at man altid gør ting lidt bedre end alle andre. Det er et spørgsmål om at have respekt for hinanden og være ærlig. Og hvis man er i den slags virksomheder, så er det ret svært, synes jeg, at lede anderledes end situationsbestemt ledelse og værdibaseret ledelse. Ja. Og det samme gør sig lidt gældende i Silvan. Og der kan man sige, at Silvan var måske et godt eksempel på noget, hvor jeg kunne mærke, at verden blev forandret. Mens jeg var i Silvan, blev vi solgt til en kapitalfond, hvor det helt sikkert blev et helt andet paradigme. At jeg så samtidig med det havde fået et andet job, så jeg ikke behøvede at være en del af paradigmet. Men der var det tydeligt at mærke, at det gør noget mentalt andet. Det gør, at man skiller sig hurtigere af med fyldet, som måske er de gamle. Man forsøger at få nye kræfter ind, men man taber noget undervejs, fordi man glemmer at overføre den viden og den stabilitet, de gamle giver. Så jeg tror helt sikkert, at det har noget med det at gøre. Ja, fedt. Næste spørgsmål. Hvilke tiltag gør du for at tilgodese de her forskellige behov, som du ser i situationsbestemt ledelse, men også værdibaseret ledelse? Går du på kompromis med dig selv, eller hvilke tiltag sådan, gør du for ligesom at tilgodese, at de alle sammen har forskellige behov? Ja, jeg går ikke på kompromis med mig selv, fordi jeg er nødt til at tro på, at mig selv er faktisk at kunne være i
at man er nødt til at gøre det forskelligt. Så, men det kommer lidt an på, hvad det er for, hvordan man ser på det. Ikke? Fordi man kan også sige, jamen hvis jeg nu havde besluttet, at min ledestil var altid sådan her, og det var kun den måde, jeg ville have det, så ville jeg helt sikkert gå på kompromis med mig selv. For det er lidt tilbage til det, jeg sagde før. Der er nogen, der skal have forklaret tingene 5 gange, og nogen kun 1 gang. Det er et godt eksempel på noget, og det er ikke på den dårlige måde, men det er jo fordi, man opfatter ting forskelligt. Så jeg gør i hvert fald, kan man sige, de initiativer, jeg gør for, at det her det kan lade sig gøre, det er jo, at jeg forsøger at tænke mit publikum til ende, inden jeg går i gang med det. Jeg planlægger også, at når jeg skal kommunikere enten til min lille ledergruppe, til en bredere ledergruppe, eller til hele flokken, som mine State of the Nation møder, jeg holder en gang om måneden, der er det jo én kommunikation. Der er det et spørgsmål om at forsøge at sende de positive budskaber, og forsøge at få alle folk til at føle, at de er med og en del af forretningen. Når der er en bredere ledergruppe, så er det lidt mere actionorienterede ting, som er vigtigt at få gennemført, og der er det jo en anden måde, jeg skal tale på, og igen kigge på den gruppe, som også er vildt diversitet omkring. Hvordan er det, nogen skal høre det på en måde, og andre den anden, især også fordi det er kulturelle forskelle. Og så har jeg den snævre ledergruppe, hvor det mere måske er en diskussion omkring strategisk retning og andet, hvor jeg kan være mere åben om mig selv måske, fordi de kender mig bedre. Det er et mere fortroligt rum, end hvis vi går udad til, hvor det er mere et spørgsmål om, at jeg også skal vise en facade, der skal motivere og inspirere folk til, at vi flytter os i den rigtige retning. Så ja, så jeg tror, det er rigtig meget at gøre med at kigge på sit publikum og tro på, at alle mennesker vil det bedste. Og jeg skal finde den 80-20-reglen for at finde ud af, hvordan at, i hvert fald 80% af dem, jeg taler til, de er med på rejsen. Så er der en chance for, at vi bevæger os i den rigtige retning. Fedt. Har du et overordnet fif til, hvordan du gør det? Har du en måde, når du skal holde store... Når du skal have alle med på en gang, har du en specifik tilgang, eller tilpasser du også den? Nej, jeg tror, at min tilgang er ærlighed og autenticitet i alt, hvad jeg gør. Det tror jeg på, det kommer langt med. Det gør også, at man kan dumme sig. Det gør, at man kan tillade sig at vise følelser. Det gør, at man er menneskelig. Og det gør som oftest, i hvert fald det, jeg har lært igennem årene, og det har ikke altid været sådan. Jeg har også udviklet mig. Men det har jo været, at jeg i hvert fald finder ud af, at følgeskab kommer af, at man er autentisk. Og det gør i hvert fald, at jeg kan flytte flere bjerge nu, end jeg kunne for 20 år siden. Fordi at folk de forstår og bakker op om det, jeg siger, om de er enige eller ej, og synes, at verden er træls, men de følger med alligevel. Fordi jeg har vist dem respekten ved at være autentisk om mig selv. Så det, du siger, det er også, at ved at være på den måde, som du har valgt at være på, er der også både følgeskab, men det hjælper også i et motivationsperspektiv, hvis man skal have det på den måde. Det vil det jo gøre, kan du sige, fordi at skabe den der følgeskabet er jo det i min verden, der giver motivationen også. Du vil langt hellere arbejde for en, du er motiveret af, eller du følger efter. Og ikke på den dårlige måde, men du følger med. Det går, man ikke er helt enig i det hele. Men det er rart at have en at følge, end at falde ud over kanten. Ja. Og har du altid haft det på den måde, at man... Ja, jeg tror underbevidst har jeg, men det er nok først de senere 10 år, hvor jeg er blevet opmærksom på, hvor vigtigt det er. Okay. Og måske derfor forsøger at dyrke det mere. Fedt. Når man så kigger på sådan en stor virksomhed, som du vidste, eller nogle af de andre, du har været i, hvordan tænker du så, at din arbejdsplads deler viden om og kompetencer, der bidrager til forståelse af for eksempel generationsforskelle eller livsfaser, og er der ligesom en eller anden overordnet forebyggelse af de her eventuelle konflikter, som de her begreber kunne have? Ja. Så jeg tror, at alle virksomheder, det er jo lige, nu kan jeg jo nemt sidde her og farve det rosenrødt, fordi det kun er mig, der taler. Hvis man så spurgte mine kollegaer, om de synes, jeg var lige så god til det, så var det nok ikke dem alle sammen, der gjorde, og nogen gjorde. Så vi ser det jo altid ud fra det perspektiv, vi er i. Men i vores virksomhed tror jeg, at det vi jo har besluttet os for, det har rigtig meget at gøre med det her værdibaserede ledelse og vores ejerskab, og det at vi er en mønstervirksomhed, hvor vi reelt set tror på, at vi behandler alle lidt bedre end alle andre. Og det lyder meget filosofisk, og det er det som sådan også, men det er jo et spørgsmål om altid at have respekten for hinanden.
det kommer af vores, kan du sige, ejerskaber, og hvor vi kommer fra som virksomheder. Det synes jeg, vi egentlig er gode til at leve i dagligdagen. Og det gør jo så også, at man kan sige, at vi har jo på agendaen, som de fleste større virksomheder, People Performance Review en gang om året, og vi evaluerer, hvordan vi arbejder med ting. Vi har skabt vores egen Model Leader Principles om, hvordan vi et eller andet sted ønsker at gøre de her ting. Og det gør jo, kan man sige, at vi i et ledelsesmæssigt perspektiv på mange lag jo taler både om succession, men også taler om ledelse, og hvordan vi et eller andet sted får alle med. Hvordan er vi dygtige nok til, når der er forandringsledelse, at lave forarbejdet rigtigt, så vi har tiltænkt, hvad er det for en gruppe af mennesker. Og det deler vi jo så godt vi nu engang kan på tværs af funktioner eller på tværs af forretningsområder, hvor vi jo er klar over, at mennesker har en ret stor betydning. Man kan sige, størrelsesmæssigt for vores virksomhed har vi jo rigtig mange mennesker ansat, fordi vi er en produktionsvirksomhed, og vi er ret tunge produktionsmæssigt, så vi er jo en overvægt af rigtig mange blue-collar workers i vores produktionslande. Men der er det selvfølgelig en anden ledelsesstil, man er nødt til at tilgå, når det er ude på et produktionsgulv. Men grundfilosofien om stadigvæk at tro på, at de mennesker, der er der, fordi de gør en forskel og udfører en rolle, gør også, at man mentalt ledelsesmæssigt er klar over, at det mix, som vi snakkede om før, er vigtigt. Hvis vi tager alle vores fabrikker, er det præcis det samme. Der har vi også nogle nye, der kommer ind. Er der et par år, forsvinder nogen, der kommer ind og begynder at bygge op og være der, og nogen, der er den anden ende. Og en produktionslinje på en vinduesproduktion, den fungerer altså også bedst, hvis dem, der står der, er et mix af nogle unge, nogen, der kan løfte de her vinduesrammer, og nogen, der har været der flere år, der derfor har sans for detaljen for, om vi rent faktisk har forpustet ordentligt inde med maler og alle mulige andre ting. Så jeg tror, at det sådan lever i, at det er den måde, vores virksomhed i hvert fald er skruet sammen, og vi værner om, at vi er glade for den diversitet, vi har i aldersspredningen i vores virksomhed. Så sådan rent konkret i forhold til, at arbejdspladsen sikrer de ting her, du siger, fordi at jeg kan jo godt se, at selvfølgelig, når du har været der i 8 år, og andre, lad os nu sige hende fra Norge, der kommer helt ny ind, hvad er det sådan konkret, hun møder, for at hun også ved, at det er de værdier og det sæt, hun skal arbejde i? Er det noget, man får at vide til de her samtaler? Eller? Jeg tænker i hvert fald, at vores onboarding drejer sig rigtig meget om vores Model Leader Principles, og også vores, kan du sige, mønstervirksomhedsmålsætning generelt af vores ejerskab. Men så tror jeg også, at vi har sat strukturer op omkring, at vi har de her HR-hjul, der kører årligt. Hvad er det for nogle ting, vi skal igennem? Som selvfølgelig er der, man som chef til chef, hvor alt efter hvad niveauer vi er på, tilsikrer og fortælle om de her ting. Og så er der for at helt ærligt nogen, der er bedre end andre. Det skal der heller ikke være tvivl om. Jeg har da helt sikkert også kollegaer, synes jeg, i nogle funktioner, som måske ikke er helt så dygtige ledere, eller går så meget op i ledelse, men måske har nogle andre, kan du sige, kompetencer. Der er det selvfølgelig vigtigt så, at en sådan leder bakkes op af en stærk HR-profil, der hjælper med at holde dem på sporet, så vi husker at gøre de her ting. Så jeg tror, det er rigtig meget omkring governance, om hvordan vi så driver den her del. Og man kan sige, at vi har jo ligesom mange andre større virksomheder, i hvert fald i Danmark nu. Hvert år, kan du sige, skal vi jo udgive en bæredygtighedsrapport. Og en del af en bæredygtighedsrapport i dag er jo også det sociale og, kan du sige, det arbejdsmæssige eller personalemæssige relaterede issue. Så det gør jo selvfølgelig også, at vi jo tvinger os selv til, at hvis vi skal kunne udgive en bæredygtighedsrapport, hvor vi også taler om, hvordan vi rent faktisk behandler vores medarbejdere, så er det jo nødt til at være på agendaen kontinuerligt igennem årene, for at man udvikler det rigtigt. Helt bestemt. Ja. Det lyder spændende. Jeg ved ikke, om du har nogle spørgsmål til os? Jeg synes faktisk... Ikke som sådan. Jeg er spændt på at høre, om I får lavet en god opgave, og I kan blive færdige med jeres uddannelse. Det er jo altid rart. Ja, forhåbentlig. Vi krydser fingre. Vi krydser fingre, og så tænker jeg også, at det her, det kan godt hjælpe os en vej. Det er i hvert fald, jeg synes, det er en fed pointe, du siger omkring det her med, at det ikke har noget med generationer at gøre, fordi det er jo egentlig det, vi har fået vendt vores opgave til lidt at afspejle. Nu har vi tidligere på studiet skrevet rigtig mange opgaver omkring generationsteori og generationsledelse. Ja. Og vi så afslutningsvis her på vores uddannelse finder ud af, at det er fodboldfornyelse. Det er fandme lort. så jeg synes bare, det er med til at sætte prikken over i det. Jeg tror det vigtigste, det er også for netop, at det er jo ikke for, kan man sige, puste ballonen i stykker eller ødelægge den, fordi jeg tror, det er rigtigt, men jeg tror, det er rigtig meget om, at det for mig er det jo en grundviden. Det er en grundviden om mennesker, så lige så vel som generationsperspektiv, synes jeg jo, der er et perspektiv i fortid, rig og fattig, kvinde-mand. Der er jo masser af ting, som jo ikke hverken er for eller imod, men som er med til at danne helhedsbilledet af en menneske.
Og det er jo det, der er interessant ledelsesmæssigt i min verden. Ja, helt bestemt. Hvis vi lige skal slutte af med, Henrik, hvilken generation befinder du dig i, ved du det? Og jeg er fandme ved at blive senior. Ej, det ved jeg ikke. Jeg tænker, jeg vil være inden for midterdelen måske. Jeg ved ikke, hvor mange generationer der er. Hvornår er du født? I jeres teori. 77. Så er det Så er du generation X. Så er det næsten senior. Generation X. Ja, og ikke helt endnu, eller hvad? Ikke helt endnu. Har jeg lidt over endnu. Nå. Hvad hedder det? Og hvis man kigger på et livsfaseperspektiv, så har du haft din ungdom, du har haft din tidlige voksen, du har også børn og et arbejde. Og hvor lang tid har du været i dit arbejde? Det har du 8 år. Ja, i det her. Så et veletableret arbejde. Hvis du selv skulle sige, hvor du selv ligger i forhold til livsfase. Så skulle jeg jo gerne nå til den der punkt, som jeg begyndte selv at tale om før, at jeg når jo dertil, hvor jeg skal begynde at give den ekstra skalle, ikke? Så senior. Så jeg burde have luft, ja, hvor skræmmende den er. Ja. Kan man godt være senior som 27, det tror jeg. Jamen i princippet, så tror jeg godt, at du kan passe ind, hvis du hverken får børn eller altså laver noget familiemæssigt. Så hvis du bare er helt alene, så tænker jeg sagtens, så kan du være senior i meget tidlig alder. Det er det. I hvert fald livsfase perspektiv. Ja. Fantastisk. Tak for det, Henrik. Tusind tak. Det har virkelig været en kæmpe. Velbekomme. Ja. Og så, Jeg håber, I får skrevet en god opgave. Jo, tak. Og hils omkring dig. Skal jeg gøre. Helt klar. Det er lige